Hej, jeg står her i Malmø, og det er der jo ikke så meget specielt ved, eftersom jeg bor i Malmø. Jeg står sammen med en fyr, der hedder Lars, som er en god ven, og som også er hardcore FCK-fan. Og i dag kommer det til at handle en del om Malmø, faktisk. Fordi Lars, han har en trøje, og det er jo sådan lidt, det er der jo mange, der har. Jeg har også en trøje på, og sådan noget. Men Lars har en trøje, hvis du lige løfter den op her. En Malmø-trøje, og det er jo sådan lidt sært, når vi i FCK-medier står og snakker om en Malmø-trøje. Men hvad er der med den trøje her, Lars? Den her trøje er speciel. Den har jeg fået i går, og jeg er meget, meget glad for den. I går spillede Malmø på hjemmebane. Jeg fik den her trøje her, og der er én ting ved den her. Den er fra en, som I kan se her, Europa League-kamp. Den har logoet her på den anden arm, og så har den nogle mærker, efter den har været brugt. Og på bagsiden af den, så ser man simpelthen nummeret her. Det er nummer 24, Lasse Nielsen. Og så tænker man, hvorfor den er speciel? Jo, det er fordi, at den her trøje her er formentlig den trøje, som er blevet brugt i kampen mod FC København på Malmø Stadion. Og det her, det er jo FCK's målscorer, Lasse Nielsen. Der er jo desværre for ham lavet selvmål. Godt for os, han gjorde det, fordi at det gav os et meget, meget, meget vigtigt point. Nu har vi fået point igen i går, vi har nu 5 point, og det ser rigtig godt ud. Men her er Lasse Nielsens trøje. En af FCK's 3 målscorer i gruppespillet. Så det er jo det er en ret vild match, morgen. Det er jo en Malmø-trøje, der går hen og bliver en FCK-trøje, kan man sige. Det kan man sige, ja. Jeg er jo meget, meget glad for den her trøje her, og jeg synes, at det er historisk. Jeg kan jo godt lide, det skal lige siges, jeg er en af dem, som faktisk godt kan lide både Malmø og FC København. Jeg er en af dem, som er beviset på, at man godt kan holde lidt med begge hold. Jeg har boet 13 år i Malmø, jeg har boet 10 år i København. Så jeg har faktisk boet her lidt længere, men mit hjerte, det er i København. Men jeg ser begge hold, følger begge hold, og jeg håber jo, at vi kan lave et samarbejde med Malmø, så begge hold går videre, så Malmø og FC København går videre fra gruppespillet. Jeg håber på, at vi i den allersidste kamp kan lave en, som vi gjorde mod svenskerne for nogle år siden. Vi spiller due, og så kan vi stå og sige, nu spiller vi 2-2 i sidste kamp, og begge hold går videre. Det håber jeg på. Jeg håber på noget skandinavisk power, så vi kan vise, at det er os, der skal styre. Lars, nu har vi jo overstået de 2 svære udekampe og har 2 hjemmekampe tilbage og en enkelt udekamp mod Lugano. Ja. Hvordan synes du, det ser ud med hensyn til FCK at gå videre? Det ser jo fremragende ud i forhold til at gå videre. Vi står i den situation, helt unikke situation, at vi har vundet på hjemmebane, og så har vi fået point på de 2 svære udebaner. Vi har 5 point nu. Jeg er helt, helt sikker på, at det rækker med yderligere 4 point, så er vi videre. Hvis vi får en sejr hjemme, for eksempel over Kiev eller over Malmø, så er jeg sikker på, at vi går videre i det her slutspil. Og så bliver det spændende til foråret. Tænk så, at vi kommer til at få en lang, kold, våd vinter, som er pisseirriterende. Alle spillerne skal til genoptræning og sådan noget hele januar. Det bliver hårdt, men vi kommer tilbage med full power til foråret, og så skal vi spille igen. Vi får Europa League-kamp. Hvad synes du om Ståles kritik af programmet, det her med, at nu har vi faktisk 3 kampe på 6 dage og skal møde FC Nordsjælland i en lidt ligegyldig pokalkamp, der kunne ligge, hvornår det skulle være? Er det piveri, eller? Jeg synes, vi skal tænke på, at vi står i den fantastiske situation, at vi spiller Europa, vi spiller pokal, og vi spiller Superliga. Og vi må bare acceptere, at de kampe i det her program i efteråret ligger så tight. Og der er ikke noget, vi kan gøre ved det. Jeg forstår frustrationen, men jeg vil også sige, at vi skal være glade over det. Vi skal glæde os over, at vi har et hold, der er gået videre. Vi skal glæde os over, at vi har et hold, som spiller i Europa. Vi skal ikke kive over, at der er for mange kampe. Vi skal spille hver uge, torsdag, søndag. Og en gang imellem kommer der en pokalkamp. Sådan er det, og det skal vi kunne klare. Et helt sidste spørgsmål, inden vi lukker ned. Bentner forlænger, ja eller nej? Ikke nogen argumentation, bare ja eller nej. Tror du, han er her efter jul? Ja. Super. Det håber jeg virkelig på. Han har gjort det fantastisk. Han skal bare lige have den kasse ind der, og det kommer. Tak for det, og kan I nu have en rigtig god fredag derude, så knytter vi næverne, Lars. Og så siger vi, Forza FC. Forza FC.